Jeg kan tydeligt huske, hvorfor jeg skiftede Dansk Folkeparti ud med Socialdemokraterne. Mange tror, at inden for velfærdsområdet er DF lidt ligesom Socialdemokraterne. Men det passer ikke. Dansk Folkeparti er borgerlige. De kom med dagpengereformen, og siden har Socialdemokraterne kæmpet for at hjælpe alle de arbejdsløse, som den reform ramte så hårdt. Et stærkt S betyder et mere retfærdigt dagpengesystem. Jeg tror på et mere socialt retfærdigt Danmark, og derfor er jeg nu socialdemokrat.